Rundt omkring i det danske landskab ses kirkerne. Det er kirker fra middelalderen. For mennesket i middelalderen betyder religion alt. I dette program dykker vi ned i kirkernes historie. Rejs med tilbage i tiden og mød kirkebyggerne. Men vi begynder vores historie i en verden af hedenskab. Igennem hundredvis af år dyrkes de nordiske guder her i landet. Både dyr og mennesker bliver ofret til guderne. Men en ny tro spreder sig fra resten af Europa. Kristne missionærer fremmer den nye tro, og de første kirker opstår i byer som Hedeby og Ribe allerede omkring år 800. Og efter at Harald Blåtand fik rejst Jellingstenen i år 965, bliver kristendommen officielt statsreligion i Danmark. I løbet af middelalderen opføres der flere tusinde kirker. De opføres ofte på steder, der i forvejen anses som hellige. Dermed kan de gamle steder sættes ind i den nye kristne fortælling. Det gør det nemmere for de lokale at forholde sig til den nye tro. Kirkerne bygges derfor ofte nær gravhøje eller bagnehøje. De første kirker er sandsynligvis lavet af træ, ligesom den første kirke i Hørning nær Randers. Her er der fundet en planke af egetræ med et udskåret slyngdyr, som kan dateres til omkring år 1080. Men træ er et forgængeligt materiale, og derfor søges der efter noget mere holdbart, nemlig sten og kalk. I Jylland anvendes der ofte fint udhuggede kvadersten af granit. Et eksempel på en hyppigt brugt kalksten som byggemateriale er frådsten. Knud Lavards kapel i Haraldsted på Midtsjælland er et eksempel på det. Fra slutningen af 1100-tallet begynder man også at opføre kirker af teglsten. Sankt Bendts Kirke i Ringsted er blandt de første teglstenskirker i Norden. Den afløser en anden kirke, ligeledes opført i frådsten, som kapellet i Haraldsted. Til kirken opføres også et kloster af benediktinerordenen, deraf navnet Sankt Bendts. En kirke kræver et solidt fundament. For at lægge fundamentet graver man først en grøft. Hvis jorden er for fugtig eller løs, nedrammer man træpæle i bunden, en såkaldt pilotering. Dernæst lægges der sten i grøften. Oven på stenene opføres en kassemur. Til at sammenbinde stenene i murværket bruges mørtel lavet af kalk. Kalken hentes fra kalkgruber som den i Dagbjerg, der ligger i Jylland, eller fra kalkbrud som i Faxe på Sjælland. Men hvem står for kirkebyggeriet? I dag mener flere historikere, at lokale stormænd står for kirkebyggeriet i middelalderen. De henter sikkert også dygtige bygmestre hertil fra udlandet. Men omegnens befolkning har helt sikkert også været involveret i det enorme byggeri. Arkitekturen er fra starten romansk, det vil sige efter romersk forbillede. Her er vinduerne smalle og rundbuede. Det giver et dunkelt kirkerum. Men i midten af 1200-tallet vinder en ny stil indpas, der blev forfinet og udviklet på i Frankrig. Det er nemlig den gotiske spidsbue. Problemet med rundbuerne er, at de leder vægten ud til siderne, hvilket kræver tykke mure. Spidsbuen leder mere af vægten nedad mod det kraftigere fundament. Og med den gotiske stil med stræbebuer støttes murene yderligere og gør arkitekturen mere elegant. Både rund- og spidsbuer konstrueres på trærammer, som fjernes, når buen er bygget færdig. De gotiske katedraler i Europa er enorme byggepladser igennem lange perioder i høj- og senmiddelalderen. Haderslev Domkirke er et af de få eksempler i Danmark på gotiske stræbebuer. En domkirke bliver den dog først ved genforeningen i 1920.
I senmiddelalderen tilføjes typisk også tårne samt våbenhuse. Et eksempel er Karup Kirke fra sidst i 1400-årene. I dag er det en lille hvidkalket kirke, uden hverken tårn eller tværskibe. Men tværskibene anes dog stadig i murværket i dag. I middelalderen er Karup Kirke nemlig en stor kirke med et mægtigt tårn. Kirken ligger midt ude på den jyske Alhede. Den bygges som en valfartskirke, kun et par 100 meter fra Karup Helligkilde. Helligkilden bliver i middelalderen anset for at være særligt helbredende. Derfor valfarter syge pilgrimme til kilden i håb om helbredelse. Her bygges der også et kapel. De besøgende kan her købe en skål af ler til kildevandet, som efter brug bliver slået i stykker. På særlige katolske festdage kan de besøgende også købe 7 års aflad til at forkorte deres tid i Skærsilden, mellemstationen til Himmerige. Ideen om Skærsilden forsvinder dog med reformationen efter år 1536. Med reformationen falder antallet af pilgrimsrejsende kraftigt, hvorfor det økonomiske grundlag svinder ind, og Karup Kirke forfalder. Ligeledes bliver de gamle kalkmalerier slidte i flere kirker. Men det er en myte fra senere tid, at kalkmalerierne systematisk overkalkes som følge af reformationen. For langt de fleste kalkes så sent som 150 år efter reformationen. Det sker for at tilpasse dem til resten af tidens nye arkitektur. Og der kommer flere ændringer til. På flere kirker, som for eksempel Resen Kirke i Midtjylland, tilmures de romanske vinduer. Men på sydsiden gøres vinduerne markant større. Hvornår de ændringer sker, ved man ikke med sikkerhed. Men det sker nok som følge af moderniseringer af flere kirker i løbet af 1800- og 1900-årene. En anden myte er ideen om kvindedøre. Det er de tilmurede døre i nordsiden på flere landsbykirker. Men de har aldrig været brugt som særskilte døre til kvinder i middelalderen. De har haft en eller flere funktioner, men man kan ikke sige præcis hvilke. Ideen med norddørene opstår som følge af 1800-tallets romantisering af middelalderen. Her gøres middelalderen til genstand for den senere tids fortolkning. Det er ofte idéer, som intet har med middelalderen at gøre. Trods de mange ændringer på kirkerne i tidens løb, står flere af dem stadig som monumenter over en svunden tid. Monumenter, som endnu i dag kan fortælle os en hel del om middelalderens byggeskik og arkitektur. Filmen er produceret af Middelalderkanalen, med stemme ved hjælp af kunstig intelligens. Tak fordi du så med.